Der er ved det her valg talt meget om kampen mellem by og yderområder, og vi bliver lidt ved det emne. I vores lille faste arkivklip her til sidst skruer vi tiden tilbage til 1977, hvor Anker Jørgensen lige var blevet statsminister igen. Debatten handlede dengang også om forholdet mellem by og land, og det fik denne kommentar med på vejen fra Torben, en dreng, der bestemt ikke mente, at ham Anker skulle tro, at han var noget. Folketinget, de skal heller ikke lige tro, de skal bestemme det hele. Nu er Anker Jørgensen bare lige blevet statsminister. Så skal han ikke lige pludselig tro, at han skal have hans egen bil og bare lige køre rundt og alt sådan noget. Og så dem ude på land, de har bare ingenting. Og de skal køre med bus og gås og lånt og få slet ingenting i løn næsten af. Og det mener vi får i løn, det mere får han. Og så det hele det bliver så dyrt. Så dem her ude på land, ligesom også ville helt ned i bunden, men dem ude i bøger, de er helt op. Så de køber alle ting, de bare givet, som de er ude i havrepluk. Penge af en busk. Ja, der er ingen pengetræer i busken, noget som helst i den slags. I hvert fald ikke i øjeblikket, fordi det er altså trist, Nina. Skal vi ikke snart over 20 grader? Det er højsommer, det her. Og jeg